Halløj, og velkommen til igen. Jeg vil gerne lige starte med at sige mange tak. Jeg har fået masser af støtte her på det sidste, og det har gjort, at jeg er blevet partner ved YouTube. Så det vil sige, at der kommer nogle enkelte reklamer på videoen og sådan ting, så jeg kan lige stille begynde at tjene lidt penge. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Ja, i denne video, der spiller vi det her Wild West Squad Limited Edition Mode, som igen er en del af det der 14-dage Fortnite. Der var noget i går, som jeg overvejede at optage. Det hedder med Sneaky Silenced ting. Men det blev ikke til noget, fordi jeg blev skudt igennem min egen væg to gange, og så blev jeg fortiltet til at fortsætte, og så blev det ikke til noget. Men vi spiller det her i dag, og det er faktisk meget sjovt. Det er rigtig hyggeligt. Så nyd episoden. Og så skal jeg også huske at sige to ting mere faktisk. Den ene det er, I må meget gerne fortsætte med at bruge min kode herinde, hvis I har lyst til det. Det sætter rigtig stor pris på. Og den anden det er, at mig og Bimse, vi har et giveaway i gang. Det er noget den 6. januar, må det være. Hvor vi giver 2800 V-Bucks ud til en vinder, og det er lidt tilfældigt. Der er rigtig mange, der har skrevet søde kommentarer på videoen og sådan ting, hvorfor I skal vinde og sådan nogle ting. Det er jeg også glad nok for, at I har gjort, men det er ikke nødvendigt. Man skal bare lægge en kommentar og like og abonnere på os begge videoer og kanaler. Jeg kan lægge en link til den i beskrivelsen, hvis jeg husker det, og hvis jeg ikke gør det, så kan I finde den ind på min kanal. Der er en valg, der er her nu. Nej, han er ramt 95! Ej, hvor du lort, mand! Men til du snakker pænt. Kom her ned. Oh my god. Hallo. Hej. Knocked out with a no-scope. Ingen mere skidt. Det var faktisk no-scope. Okay. Oh no. Ja. Ingen problemer. Ja, super. Billiger. Er der flere? De har pumps, lyder til. Ja. Not seeing it coming. Din jakke er større end hele bussen. Han er død. No, me. I hear people. Okay. What's up, crush? Jeg kommer lige til at finally eliminate ham den ene der. Det tror jeg ikke, han er glad for. Du kan ikke se en skid. Nej, ikke fucking. Åh, for at se. Jeg kan ikke lide, at det er en, der fylder os meget. Oh. Jeg fik den ene. Jeg ved ikke, den der. Dips. Nice. Dips. Kæmpe KS, men det er lige meget. Det gør jeg også nogle Deep. Gange. Det er okay, hvis man siger. Okay, det er simpelthen det, der afgør det. Ja. Fuck, det er en aftale, Mathilde. Har du stadig busken på? Ja, se, vi kan det så fint. Og en ramt på det. Han er nok. Nice, og så er det gerne. Der er en shotgun skud. Det er sgu ikke. Nej, jeg mistede den! Nej! Oh no! Rip challenge! Ush. Oh no! Dips. Dips. Hold da chef, hvor du dipser i dag. Dips. Dips. Hold da chef, hvor du dipser lige nu. Oh no. 1, 2, 3, 4. Jeg har knocket en. Kæmpe no scope. Du har et masser af dynamit, Mathilde. Nå jo. Åh, det er et skjold. En tilbage. Nej! Sniper lige ind i marken. Hun har ikke set mig, Jeg har knocket en. Ind i marken. Han er død. Get rigt. Get rigged. Jeg får sgu lige en bams. Hold da chef, hvor du var dejlig i dag, hvor vimse. Helt vildt. Oh no, Matti. Oh no, Matti. Nej. Oh, man. Nej. Oh, no. Ikke først. Hjælp. Det skal gå hurtigt. Hjælp. Nej, hvad? Oh my god. Førstede han. Okay, så første han. Kom igen. Er du god til Bimse? Ja. Nice. Jamen, jeg skulle lige. Where did he go?
Han er der nok. Bye bye. Oh. Dips! Nej, jeg fik dem på dynamit. Der er nogen flere. End lige oppe. Ikke først, ikke først. Skud. Nej, nej! Dang it. Det er... Jamen, der er 25, så fuck jer. Var det et skilt, det der, eller var det egentlig til? Jeg mener, I er søde. Her, kønne. Ja. Ej, hvor er du bare dejlig, Bimse. Du får også en brands. Okay, mand. Nej. Jeg bare... Hvorfor er der ikke nogen PM til den der? Okay, jeg har ikke beskudt. Jeg tror, det er godt med, at jeg ikke er her. Hvad? Ingenting. Laver I dumme ting? Ingenting. Hvad? Bims. Poha. Nej, hvad? Hvad? Vi laver ingenting. Hvad? Meister. Bimse. Bimse. Nej. Beep. Jeg er faktisk rigtig glad for, at jeg gør det over. Der er mere end en. Jeg er sikkert pærtet. Hvem så? Nej. Der er en mere på dig. Jeg skal på jade. Jeg er på dig. Hvorfor bliver man one-pumped hele tiden? Jeg synes, det skal være shield med jer også. Nå, du... Nå, jeg troede, du var Bimse, der blev knocked. Jeg troede, det var dig, der blev knocked. Åh, I tænker bare hovedet ikke på mig. Hvem er du? Ej, her. Where is he at? Where did he go? I hear him. But I don't see him. Ja, under mig. Ja. Oh. Er flere. Ej, det er ikke nok til det. Dang it. Ikke nok. Der er par, der er ved at springe helt lort i luften. Nå, det er også de andre. Det er sådan lidt en bunge. Oh, lige over mig. Ja, jeg ser. Hvad er det, I spiller? Vi spiller, hvad hedder sådan noget... jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Wild West. Fuck, jeg er dårlig med armen med den der. Hvem gør det ud, du? Det får du se, når du skal være med. Ja. Ingen. Det lyder forfærdeligt, det der. Det er faktisk rigtig, rigtig hyggeligt. Oh my god. Jeg kommer, Bimse. Ej, jeg kommer et fly. Det er nu værre. Der er tre på mig. Ja, jeg får et. Der er også et fly. Jeg vil løbe til at få shotgun, så jeg har tre på mig. Oh my god. Ligger der ikke nogen steder. Nej, der er en bag mig. Og Bimse og bygger lige der. Der er også folk inde i byen. 105 på mig. Yes. Nej, så bliver one shot. Fedt og fed. Nej, ikke fedt og fed. Alle andre end fedt og fed, Bimse. Det viser lige ham, jeg har nok. Please. Kast noget dynamit i, skal du bare. Jeg rammer mig selv. Oh. Jeg skulle lige til at kaste dynamit, eller ikke dynamit, granater. Det var fedt og fedt også. Dumme fætter. Hans ven er her. Det var i mug. Han har fundet en pump. Never mind. Jeg har jeg også. Der kommer en ind i byen. Han er over i det gule hus over i hjørnet. Ja. Der var jeg flår, han er inde i røden. Hvorfor fanden, mand? Okay, det ramte. Bye bye. Jeg håber på våben. Pickaxe! Mads, har du nu noget at lægge igen? Yeah! Oh no. Tak. Et skud tilbage. Hej. Yes. Ja. Okay. Jeg stod på Bimse, han. Kommer ind mere. Oh no, kommer ind mere. Der er et skud tilbage. Bimse skyld i den. Det var et skud nu. Og lad os efter tårn, for at se over nord. Og så bygger han. Ah, rip. Fik han også, dænger. Nej, ja, han er virkelig dårlig. Der er en, der skyder, en selv, der skyder efter os eller noget sådan på. Armer din ekstra. Der har fået fuld sjæl. Åh, okay. Jeg går ned af hovedet på, det gider sgu ikke der. Ja, ja. Der er to, der pusher hen. To og tre, der pusher hen mod os. Ja, ja. Vi skal have revenge, Bimse. Det er det jo. Piger. Oh my god. Det er bare, vi har zonen heroppe, det er sådan rimelig godt sted. Fanden, hvor gang er jeg med.
Det er virkelig dårligt. Har ingen sniper, han er død. Han er skørt, ham her. Det er en tilbage. Han er her, mig. Den sidste er derovre. Er han lidt af? Hvad båler? Hold så med til, så skal der bare blive. Nå. Ah, nej! Nej! han edited sin væg, samtidig med at jeg bare skød tilfældigt, for vi smadrede væggen. Og så rammer jeg ham. Mathilde, den der springer i din hånd. Nej, what the fuck? Hvad den er ikke tændt med mig? Nå, med mig er den bare helt tændt. Den lemler bare. What? Okay. Ej, det er uheldig timing, Arme. Hold da kæft. Det er en uheldig farve, vil jeg sige. Ej, det er faktisk. Åh, oh, der mangler jeg et kill. Dips, dips, dips. Åh, oh, det vil jeg også gerne have, det der. Jeg fik en med et vehicle, åbenbart. Nej. Ej, det er uheldigt. Ej, så knocker han mig. Der er en til over på den anden side. Ej, ikke først. Så var det brug det kill der. Ej, ikke mere. Nå. Mathilde døde lidt. Nej, Mathilde! Ikke igen! Jeg vil bare så gerne have det kill. Nå. Han tog zipline. Nej, det gør han ikke. Hvad var han inde? Han er tændt. Okay. Han er nok død. Nå, sniperskud. Det var lige det, jeg mangler. Der er så inde bag stenen. Jeg har brug for killet. Vi skal ramme her. Jeg har brug for killet! Jamen, du får lige et par chancer endnu, inden jeg begynder at skyde mere, så. Det kan jeg heller ikke om. Det kan Mathilde sgu ikke se på, jeg var så dårlig. Det er lige hvor han sidder og rammer. Jeg kan han ramme sig, eller hvad? Fint, jeg gør sådan her. YOLO! Nej! Jeg er død, jeg er død. Hvorfor talte det der ikke som en base kill? Skøn, jeg lige. Det burde da bims. Jamen, zipline igen. Nå, vi har mistet fly. Det er bare dårligt. Nej, så du? Nej, du kigger selvfølgelig ikke. Vent, er der en... Har der altid været hul der? Femse. Nej. Det er spændende. Pis. Der er to... Der er mit hul i Fortnite. Det er ikke godt der. Åh, nå! Okay. Du ikke smadre det, når vi skal op. Det er i vejen. Vi skyder bare hinanden i hovedet. Åh, lol. Det var sgu en vild nok manøver, det der. Ja. Jeg havde allerede været der. Du blev bare så firet over det hele. Ja, ja, du kan det have mig nok. Kom igen. Har du mere dynamit eller et eller andet? Ja. Bare dynamit eller lortet nu. Jeg er i gang. Ja, der er en, der er blevet spist. Han er helt oppe bag os. Okay, det er en headshot. Han ryger ud af zonen nu. Det er nok. En tilbage. Kun en tilbage. Ja, han, er ja, han er helt over ved mig nærmest. Ja, han bygger der. Han er ude af zonen. Han er lige på kanten af zonen. Han er endnu ved. Han er helt ved. Oh fuck. Hvad laver jeg? Okay. What? Jeg er ikke i den der animation. Åh, det er godt, du lader, fordi jeg missede så mange skud der. Hold kæft, jeg er en bot. En kone er alt muligt sindssygt. Hvem? Jamen, hvem er det? Han er død. Der er en, der skyder til mig her. Yes, jeg skal lige have noget med dig. Ham på Isco, tror jeg her. Nå, okay, jeg tror du har noget. Pas på. Det var fedt. Ja, han kommer over og nejer mig nu. Der var sgu en lille. Ja, meget tryhard. Ja, han er væk, så tror jeg, han er den sidste. Ham der har du ikke lyst til at lege med. Ja, jeg har hørt, han står på det hele. Det er nu bliver jeg bare konet. Yep. Wow, okay. Yep. Lyk dig. No. Oh. Ba ba bam bam ba ba bam. Hvor er den hen? Det er den der. Han har skørt, okay. Og der er mere end en, okay. Det gør vi dig, ja.
Han er lidt lige. Åh, nej, ikke det skin. Nej, ikke det. Alt andet end det skin. Ah, det er ikke meget godt her. Tak. Jeg har skjold. Dang it. Red Knight og en kagedame. En ramt. En nok. En nok. Nice. Åh nej, jeg blev nok. Ja. Er jeg kilder? Ja. Så står lige derinde. Ja, jeg bygger lige en. Bynset, han er over ved bynset. Lige over dem, over dem, over dem, over dem, over dem. Granater. Hop ud, hop ud, hop ud. Jeg skal lige kaste alle granater. Der sidder tre mand herinde. Jeg fik en, jeg ramte med en granat. Det er jo bare granat, eller? Jeg nok en med granat. Det er rigtig dumt at lande her. En nok. Nice. De døde simpelthen. Granat OP. Jeg ramte ham på 70. Nok, jeg er død. Fæk, nice. Det er tilbage. Så står man i de eksplosioner der. Op toppen derop. Han står op og fyrer dynamit ned i hovedet på mig nu. Hvorfor kan jeg ikke se ham? Er han der? Han står. Han... Jeg er også blændet. Jeg kan ikke se ham. Han er lige der. Lige jeg er oven i mig nu. Ah. Nice. Bum. Det er nytår. Det er mit vindue. Ja.